Man spiser nogle popcorn, så og jeg strikker lidt cola, så hygger vi os, ikke? Se. Kan være, den bliver bedre. Der er en hund. En lille hund. Ja, der skulle være en lille hund der. Den er meget sød, ikke? Ja. Hunden må dø. Hunden skal slagtes. Jeg vil ikke se det, far. Okay, kom. Så går vi. Kom. Så går vi. Kom. De må godt ikke forstå, hvad jeg siger, hva'? Har du lort i hovedet, hva'? De åndssvage billetko.